Hej, jeg hedder Sune Samai, og det her er Eurosong TV. I de 5 år, at Eurosong TV har været på udenlandseventyr, der tror jeg aldrig nogensinde, vi har haft en så imponerende baggrund, Carsten. Nej. Og så sommerlige forhold, som vi har lige nu. Ja. Det er jo badeferie, det her. Næsten. Vi kigger på det Kaspiske Hav, eller i hvert fald noget af det, som ligger til i Baku-havn, fordi vi er råd til Aserbajdsjan, som jo egentlig er en joke langt hen ad vejen, synes jeg, med at vi har joket med, at vi skulle herhen. Det er fordi, vi kan jo ikke komme længere væk hjemmefra end det her. Men Vi er meget langt væk hjemmefra. Ja. Velkommen til Baku 2012. International Melodi Grand Prix er vi jo i fuld gang med. Ja. Og dermed også den første lille udsendelse fra Eurosong TV i Baku, hvor vi lige vil samle op på, jamen, hvad sker der egentlig i hovedstaden her? Ja. Inden vi går i gang med sangene, hvor Danmark i øvrigt har været på allerede, så skal vi lige knytte et par kommentarer til Crystal Hall og byen som helhed, Carsten. Hvad er dit førstehåndsindtryk af området? Jamen området, det ligger meget malplaceret. Altså tro det eller ej, der ligger faktisk en Crystal Hall, sådan 50-100 meter herover lige ved siden af os. Lige bag os, ja. Og pressecenteret ligger strikt lige bag, faktisk. Og det virker meget malplaceret, synes jeg, det hele herude. Men altså, logistikken, den har også haft sine problemer til at starte med. Der var cykelløb i byen her i går, så der var ikke mulighed for at komme herud til hallen, andet end på gåben langs Søpavillonen. Og så det måtte man jo gøre, og prøverne blev forsinket blandt andet også på grund af det, og så var der nogle tekniske fejl. Men Baku som hovedstad, vi er jo langt væk hjemmefra. Det er jo en helt anden verden. Folk dytter mere, end de kører bil. Altså chaufførerne i hvert fald. Ja, det er skønt. Ja. Folk kan ikke så meget engelsk, men folk er søde og venlige og prøver virkelig at hjælpe os så meget. De kan jo godt se, at vi kommer også langt væk hjemmefra. Ja. Så de gør, hvad de kan, men der er lidt sprogvanskeligheder, og som sagt lidt dytten i krogene og biler. Der var en mere der, som man måske kunne høre. Sådan går det. Der er gang i den. Det må man sige. Pressecenteret, som vi sidder i, ligner jo sådan set meget, synes jeg, det vi har oplevet før. Ja. Lidt mindre forhold, men det er jo altså også fordi, at vi er lidt færre den her gang, af mit indtryk. Ja, det er ligesom den store del af den vesteuropæiske presse. Den har holdt sig væk, og jeg synes heller ikke, at antallet af aserbajdsjanske journalister er overvældende på nogen måde. Altså, det kan være, de kommer i næste uge, når værtslandet går på, ikke? Ja, lige præcis. Og jeg synes også, de pressekonferencer, vi har været til indtil videre, det har været meget fattigt besøgt. Altså, der har ikke været nogen anden end fansider stort set, der har rapporteret derfra. Så vi er begyndt så småt, altså, men der må gerne komme lidt mere kul på, ikke? Jeg synes også lige, vi bliver nødt til at knytte kommentarer til selve hallen Crystal Hall, som ikke er færdigbygget. Det kan vi altså godt afsløre. Der mangler stadigvæk rigtig meget. Ja. Hvor vi går rundt og er til lydprøver, så knokler lokalbefolkningen indendørs med at slibe og svejse og feje og hamre. Ja, og hvis man bare åbner en dør ude i foyeren rundt om, så vil man opdage, at der ligger en måske 8-9 aserbajdsjanske arbejdere i kedeldragt og ligger og sover. Jeg tror ikke, der er noget, der hedder 11-timers regel her. Og som I også kunne se her, der bliver arbejdet på højtryk for at gøre det helt klart. Selvom hallen jo egentlig er officielt indviet, så vidt jeg har noteret mig, så den er ikke færdig endnu. Men den er færdig umiddelbart inde i selve salen, hvor det foregår, ikke? Og det er jo umiddelbart det vigtigste. Ja, lad os komme derind nu, fordi det er jo derinde på scenen og i fjernsynet, at det kommer til at foregå. Vi har set nogle prøver, og vi har haft 2 dages prøver allerede, Carsten. Lad os se, hvordan det gik for eksempel vores islandske venner, som var en af de første, der var på. Det er jo den eneste duo i år, rent faktisk. Greta Salome og Jonsi var på scenen søndag morgen. You had your first rehearsal. Tell us about your experience at the stage. It was huge. Yeah, it was huge, and I felt so good on the stage. There was a really nice feeling to it, and we have a lot of work to do, but it was a good rehearsal. We've been rehearsing in Iceland, and we haven't been using the same floor drawings, for example, and working with
this amount of professionals, like all the technical crews here in Eurovision, is an honor. It's a privilege. Yeah. Okay, sitting here with the guys from Switzerland. Your brothers, right? Yeah. Ciao. So I want to know who is in charge in daily life. Who decide? We decide together. Always? Yeah. Yeah. We are good too, but outside your head. You can't give me more. Swim against the stream, following your wildest dream. What are your personal goals for this competition? There's a semi-final. To qualify, to win, what personal goals do you have for this? Of course, it's a competition. We are here to make the best as we can. So, of course, we would like to have a great result. But in the end, it's important that the people have a great feeling when they hear our performance. So that's the first goal, is this one. Then, of course, qualifying, and then we'll see. But yeah, first we have to qualify, and then you can ask me another question. Personal favorite? Have you heard the other songs? I've heard, many of them, and I have to say that this year we have great songs. But could you put out one personal favorite? No, there are so many. No, don't do that. Maybe Cyprus? Many songs. Ja, en lille stemningsrapport fik vi her for de første par dage, hvor nogle af de øvrige lande, hvor vi sluttede her med Cypern, som også har været på. Kan vi knytte på kommentarer til det, vi har set fra de 2 første dage? Er der nogen, der har skuffet? Er der nogen, der har overrasket? Hvad siger du? Jamen, der har jo været talt meget om Grækenland. Om kan hun synge? Står hun for mosten og alt det der? Fordi det har kavalkadevideoen jo ikke rigtig givet noget svar på, hvor hun i hvert fald har bevist, at hun kan mime. Og så kom der stemme på, og jeg tror, at mange, der havde frygtet, at det ikke lød så godt, de blev bekræftet i, at det kunne godt være blevet bedre. Ja, det lød ikke så godt med Grækenland. Og til gengæld synes jeg, at Cypern, Ivy her, som vi så til sidst, faktisk gjorde det hæderligt. Gjorde det egentlig udmærket. Ja. Så Cypern lidt bedre end Grækenland i øjeblikket, eller hvad? Det er lige før, den er ved at kappe over der, det er det. Nu kommer der en kæmpe... Nu kommer militæret simpelthen. Hold da op, der er gang i den i Aserbajdsjan. Der er mange folk her. Ja, det er der. Det var Cypern, vi kom fra. Det var Cypern. Men ellers så vil jeg også nævne, at der har været mange tekniske problemer i salen, der har gjort, at tidsplanen den har skrevet gevaldigt. Ja. Altså San Marino, som jo har prøvet i dag også, nåede kun 2 gennemgange af deres nummer. Fordi in-ear problems. Der var simpelthen et problem med monitorerne. Ja. Og det er jo et seriøst problem jo. Men altså, når vi taler om San Marino, hun skal have ros for, at hun ikke synger falsk. Men det er så også den eneste ros. Jeg synes, du er meget positiv, Carsten. Du er meget en venlig menneske, ikke? Jeg er meget venlig, men det er jo en rent objektiv vurdering, synes jeg, om man synger falsk eller ej. Jo. Men det vi går alle sammen og griner lidt af San Marino, og der er ingen, der tror på, at de går videre. Til gengæld vil jeg lige sige, at Rusland, nogle af de store favoritter, de der babushkaer, har jo rent faktisk været på. Og det må jeg sige var indtil videre det mest velbesøgte pressemøde overhovedet. De er ekstremt populære. Vi kan så godt sige det. Rusland, de er farlige.
Ja, det vidste vi jo også godt. Alt andet ville have været underligt, ikke, på de her kanter, ikke? Så, men altså, og alligevel så bliver der måske også noget nyt for øjet for seerne omkring det russiske bidrag, der har taget en stenovn med på scenen. Det er en stenovn. Vi troede, det var en vaskemaskine til at starte med. Det ligner det også. Men det skulle efter sigende være en stenovn. Jeg forstår ikke helt sammenhængen der, men det kan være, det kommer til at virke lidt bedre på fjernsyn. Ja. Nå, Carsten, det var sådan lige umiddelbart nogle af de første par lande. Nu skal det handle om Danmark. Det bliver det nødt til at handle om nu. Soluna Samai har været på scenen for første gang, og lad os se på, hvordan hun klarede det i Crystal Hall. Hvordan gik det? Jeg synes, det gik godt. Der var selvfølgelig nogle små ting, vi skulle have rettet, især med baggrund og hvordan vi står. Og sådan. Det er jo det, der er udfordringen med vores show, det er at skabe den her intime, hyggelige stemning på en kæmpe, kæmpe scene, og så få det ud i tv. Det er rigtig svært, faktisk, fordi man skal hele tiden tænke kameravinkel og baggrund. Så det kæmper vi lidt med lige nu, men sådan rent lyd og sang og scene og det hele var det jo rigtig godt. Speaking French? Un petit peu. Bien sûr, je m'appelle Soluna, je parle un peu français, mais j'oublie beaucoup. Nu er der rigtig mange dage, hvor du så ikke skal være på scenen. Hvad i alverden skal I have tiden til at gå med her i Baku? Ja, altså der kommer jo nok mange ting. Nu har jeg sådan taget en dag ad gangen, og jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad vi skal. Altså der kommer nok noget presse og nogle møder og så videre, men ellers så skal vi bare ud og se byen lidt. Vi bor rimelig tæt på vandet, så måske kan vi finde strand. Men ellers så skal vi jo bare også øve lidt på hotelværelset og få noget team spirit og sådan noget. Ja, mine damer og herrer, det var simpelthen bare den danske indsats på anden dagen. Soluna Samai på scenen, Should Have Known Better. Med lidt ændringer, kunne vi jo godt se i forhold til Aalborg. Ja. Men hun har beholdt hatten, og hun har beholdt kostymet, ikke? Det er sådan lige umiddelbart, hvad man tænker. Det må man sige. Sofaen, den er blevet hjemme. Den var nok for dyr at få med i kufferten som overvægt, eller hvad. Jeg ved ikke, hvad sådan en vejer. Men i hvert fald har de fundet et par antikke stole i stedet for, og prøver at give den lidt på samme stemning ud for det. Jeg synes et eller andet sted, det er lidt synd. Sofaen var et rigtig godt virkemiddel i Aalborg, og jeg tror, at den kunne have gjort lykke en gang til. Nu er der kommet en kontrabas. Ja, den skal jeg måske lige vende mig lidt til i stedet for. Det kan jeg ikke helt udtale mig om nu, men den skal lige ind under huden, tror jeg, for den er lidt svær at sluge. Men ellers må vi jo sige en solid præstation. Er det ikke kodeordet? Vokalt er der jo ikke en finger at sætte på Soluna, som jo bare leverer hver eneste gang, hun til hver eneste prøve simpelthen, eller hver eneste gennemgang. Ja, altså sensationsjournalisterne vil jo nok mene, at der var en lille skandale, fordi at ved den sidste gennemspilning, der sang hun forkert. Og kluder lidt rundt i det. Mangel på koncentration, det er okay. Det var 4. gang, hun sang den inden for den der halve time, og de havde spillet de andre gange, så fair fra der med det. Men det var simpelthen Danmark. Skal vi ikke sige, at det var godkendt? Thumbs up til Soluna Samai. Vi er fortrykningsfulde, og finalepladsen, den er stadigvæk særdeles meget inden for rækkevidde, ikke? Den er ikke blevet dårligere siden sidst i hvert fald. Det er den ikke. Godt nok. Jamen så lad os sige tak for den her gang og første afsnit af Eurosong TV i Baku. Næste gang vi ses, så har vi set blandt andet det svenske bidrag, og vi har også set det norske bidrag, Carsten. Det har vi. Det er jo i hvert fald Sverige den helt store favorit. Ja. Og hvis vinden er med os, så har vi måske også en lille kommentar for Lorraine på et tidspunkt. Det er ikke helt uden for rækkevidde.
Lad os se, om vi får fat i den svenske deltager. Vi gør i hvert fald, hvad vi kan. Godt nok, Carsten. Lad os komme ind for igen, inden vi bliver fuldstændig solbrændte, og sige tak for denne gang, og vi ses snart igen.